den her video vil jeg fortælle om brandmanden og brandmesteren. 2 rigtig fine vibratorer, som jeg sælger i min shop. De bliver leveret i de her fine, neutrale æsker. Brandmanden og brandmesteren er vibratorer, man kan bruge til udvendig stimuli. Altså stimuli af klitoris, af kønslæberne eller området omkring kønslæberne og skedeindgangen. Det, der gør vibratorerne unikke, er, at de kun er til at bruge der, men også deres form, at de er meget bøjelige i selve silikonen, de er lavet af. Så det vil sige, at det er nogen, man nemt kan komme, hvis man forestiller sig, at det er underliv, at man nemt kan komme rundt med og komme ind under de folder. Man kan lægge dem på klitoris, man kan lægge dem på skeden, man kan måske føre spidsen op i skeden. Altså man kan stimulere på mange forskellige måder. Vibratorerne er selvfølgelig kun til udvendig stimuli, men er rigtig fine at bruge, dels sammen med andre former for sexlegetøj eller i den seksuelle leg sammen med sin partner. Når du skal bruge vibratoren, så skruer du låget af hernede i bunden, og så putter du batteriet ind og lukker låget igen. Så er der en smiley nede i bunden, og det er den, du trykker på for at tænde for vibratoren. Når du trykker flere gange, så kan du veksle mellem de forskellige styrker, der er, og de vibrationsprogrammer, der er. Vibratoren er vandtæt, så det vil sige, at du kan gøre den ordentligt ren under vandhanen med enten en pH-neutral, parfumefri sæbe, eller med en af de specielle rensevæsker, som man kan købe til at gøre dem rene i. Når du skal bruge sådan et intimt produkt her, og specielt omkring klitoris, kønslæberne, eller hvis du skal bruge den på at stimulere penis eller testiklerne, så er det vigtigt, at du bruger den sammen med en glidecreme. For glidecremen er med til at gøre, at tingene glider lettere, og det er med til at beskytte dine sarte slimhinder, sådan at du får mere fornøjelse ud af at bruge produktet. Brug produktet enten til træning, altså til at stimulere og genskabe kontakten med et måske ødelagt underliv, eller brug vibratoren til at få den seksuelle stimuli, som du har brug for at du kan få de fornøjelser, du gerne vil. Enten alene eller sammen med din partner. Når du ser på brandmanden og på brandmesteren, så er der en lille forskel i størrelsen. Og det er den forskel, der er. Og det er der, hvor man skal gå ind og vurdere, vil jeg helst have den lille fine vibrator, eller vil jeg have den, som er en lille smule større. Der er forskel i motoren, og der er også forskel i, hvad for en type batteri, man bruger. Den lille, det er et AAA-batteri, og den store, det er et AA-batteri. Så det er op til dig at vurdere, hvad størrelse det er, at du har behov for. Hvis det er, at du har flere spørgsmål omkring det her specifikke produkt, så er du velkommen til at kontakte mig. Og ellers så var det her, hvad jeg vil fortælle om i den her video.